Halløj folkens, halløj folkens, halløj folkens, og velkommen til endnu en af mine brændende varme Little Inferno videoer her. Jeg er blevet helt skudt i det her spil. Jeg kan slet ikke lade være. Jeg synes det er så mega fedt. Og det vi skal have i den her episode, det er lige at arbejde os lidt hurtigt til at starte med igennem det andet katalog her. Eller det tredje er det jo sådan set. Så vi lige kan få lidt penge op igen. Jeg opgraderede min mailbox, min postkasse, om man så må sige. Så der var plads til lidt flere items, lidt flere genstande, der kan blive futtet af. Og det er jo sådan set ikke en dårlig ting. Men det betyder også, at jeg lige mangler lidt penge der. Holder din pejs der varm? Ved du, hvad der er endnu mere hyggeligt end en krakkende ild? Et knus. Vedhæftet er der en kupon til et gratis knus. Det kan være, du får brug for det en dag. Med kærlighed. Frygge Nancy. Du har modtaget en krammekupon. Den skal selvfølgelig brændes. Det er klart. Lige nu handler det mere end noget som helst andet om at få nogle penge. Så vi kan begynde at lave endnu flere komboer og fyre endnu mere op for varmen. Og det, ja, det er noget med at sørge for at få købt alle de her ting. Måske ikke klare en enkelt combo hen ad vejen. Lidt har jeg jo dog husket fra... Ja, jeg elsker det her spil, mand. Så den der penge... De amerikanske videoer, jeg laver. Licks. Det, som jeg rigtig godt kunne tænke mig, det var lige at få det her morgenmad med i købet, fordi der er noget med, at hvis det kører sammen med majs, så får man rent faktisk en combo, ligesom at disse ting passer sammen. Lad os lige se ved hunden. Hallo nabo, er du der stadig? Du læser alle mine breve rigtig, rigtig omhyggeligt, gør du ikke? Du bladrer ikke bare igennem og brænder dem, gør du? En dag kunne det være, at jeg sagde noget virkelig, virkelig vigtigt. Forresten, så bestil jeg noget til. Der, er du klar? Det kommer nu. Ned gennem din skorsten. Lex. Jeg kunne godt tænke mig at kunne købe den her bjørn. Den har jeg lige brug for at kunne købe, faktisk. Der er noget med, at bjørnen sammen med porcelænet der, det giver en combo med, at jeg er ikke sikker på at huske rigtigt. Kan du lide dine nye gardiner? De er så flotte. Der er ikke noget som et veldekoreret hjem. Men bare rolig. De er brandsikre. Kærlighed. Sukkerblomme. Så tror jeg vi kører måske tre komboer af. Hvad fik det her af? Der var den første. Der var den anden. Og der var den tredje. Super. Det var simpelthen det, jeg håbede allermest. Ikke fordi, at det er så vigtigt lige her nu, men det er jo noget med, at man har brug for at have klaret de her komboer for at kunne få det næste katalog. Så det gør det jo rimelig vigtigt, vil jeg sige. Der er også noget med, at det der er nogle fisk. Der var noget mere med noget fisk, kan jeg huske. Der er en kat. Det er ikke en fisk, det er jeg godt klar over. Men lad os prøve det her. En blowfish. En pustefisk. Man kan aldrig vide. Eller kan man. Lad os da bare få nogle sodavand med i købet. Jeg er altid dejlig med sodavand. Den kan jeg godt lide. Sushi. Fisk. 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 Man burde jo have en kat med i købet, om man så må sige. Men ninja. 5. Det skal straks bruges. Det skal slet ikke hedde sig, at de ikke skal med i den her omgang. Når vi nu alligevel venter. Jeg ved godt, jeg har 33 kuponer, men
Senere ind i spillet kommer der også nogle ting, der tager endnu længere tid, som jeg endnu hellere vil bruge kuponerne på. Sådan der. Alle lille ur, der skal flyttes af. Kom så. Sådan der. Miau. Så var der kattefiskekomboen. Og den dødelige fiskekombo. Godt, det var også de to, jeg mente, at jeg kunne huske, der nok ville være der. Men det er jo ikke altid ting, de går, som man lige husker. Sådan en der. Jeg er ikke sikker på det her. Det er faktisk ikke noget, jeg har prøvet af. Der står bare, at den beskytter dine afgrøder. Og afgrøder, det kunne jo for eksempel være majs. Det kunne også være de der frø, man planter. Der er flere muligheder. Ja, men fuld en albed. Se hvad vi ellers har her. Bum bum bum. Der er noget med nogle æg. Så er der noget med nogle æg. Det er noget med en generationskombo eller sådan noget i den retning. Det kan også være jeg husker forkert. Der er også noget morgenkombo her, tror jeg. Der er i hvert fald nogle flere penge. 7. Ikke bananer, men ja, det må jo så være her et sted. Jamen, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg tror faktisk, vi kommer til at få i hvert fald en combo ud af det her. Man skal virkelig passe på med nogle af dem her, de er skrøbelige. Der var one-up comboen. Nå, der var ikke generationerne. Okay. Ja. Det var jeg heller ikke helt sikker på. For nu at være helt ærlig. Ikke fordi det føles som om vi har voldsomt mange flere penge. Men der kom lidt flere der. Der har vi nogle æg. Der har vi nogle æg. Og der har vi nogle æg. Ja. Det var nok det vi skulle have haft med sammen med... de her, det kan være, vi har råd til dem. Prøv lige at give det en chance. Vi har også lige de her biller, vi mangler. Det er faktisk nogle af mine yndlingsting, fordi som en af mine kære sønner pointerede, så farver de ilden. Og det er mega fedt. Så lad os da lige få dem med. Vi har sikkert ikke plads til mere. Men nej, det har vi ikke. Men... vi kan stashe tingene der op her i siden. Mens ilden brænder ud. Sådan der. Der var noget jeg ville. Var det dem der? Det har jeg fået. Der var noget jeg ville, og nu har jeg glemt det. Det var da tarveligt. Nå, så tager vi en pirat. Det skal ikke hedde sig. Det vigtigste er selvfølgelig også, at vi får vores farvede ild. Det er jo klart. Hvad kan være vigtigere end det? Sådan der. Venter lige med at se, hvem der skriver til os, til vi har... blasteret Wahoy her. Sådan. Eww! Jeg så... et kryb! Ah! Kak! Hey! Vil du sende mig, whack, send mig en skadedyrsbekæmper, tak. Det er jo så faktisk en, vi lige har fuldet af. Det vil vi gerne. Det vil vi rigtig gerne. Så var der æggesack comboen. Og prøv at se på den her fantastiske farvede ild. Det er mega blæret, mand. Ej, det er så blæret. Lad os da sende en skadesdyrsbekæmper til vores kære nabo. Magiske svampe. Kan man vel dårligt have for mange af.
Jeg vil have flere af de her biler. Ups, ikke mere plads. Til siden med dig, der skal puttes mere af. Gå væk, bliver der sagt. Der brændes. Så man måske kan se, så begynder ting at tage lidt mere tid nu, end det har gjort hed til. Og ja, vi har kuponer, men vi er ikke nået så langt i katalogerne nu. Det kommer til at tage længere tid nu. Det kan jeg lige så godt afsløre med det samme. Det har vi her. Sådan der. F stedet med den basket. Der var lidt at drikke. Det er ikke det værste, man kan have, hvis man er tørstig. Jeg skal altså putte lidt mere at drikke i. Sådan der. Yay. Der er noget med, at den her den faktisk kopierer sig selv, når den bliver brændt. Det er ret fedt. Tak for skadedyrsbekæmperen. Han er perfekt. Er du klar, skadedyrsbekæmper? Lad os få fat i det kryb. 1, 2, 3. Haha, bang, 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 bang. Ups, jeg ramte siden af. Åh, der er et lille kryb. Kom her, lille bitte kryb. Okay, nu er vi venner. Slik, slik, haha. Han elsker mig. Kys. Åh, han lagde det ikke. Okay, du kan få det. Du har fået en billeven, en krybven. Der er lidt mere at drikke. Og lidt mere at drikke. Gennem de der ulækre tentakler der lidt af vejen. Hvad har vi? 9 bananer. De skal vel i virkeligheden bruges på batterier. Det er vel det eneste rigtige at bruge dem til. Selvom de eksploderer. Der er okay med en lille eksplosion. Eksplosion. Nemlig. Kom så, batterimand. Du kan gøre det. Kan vi ikke stå oven på flaskerne? Yes, vi kan, mand. Oven på kaffen. Nej, jeg skal ikke vælte min magiske svamp. Okay, den tager vi senere. Så er det i gang. Sådan der. Flydende diæt kombo. Se alle de svampe der. Hvor fedt det er, mand. Simpelthen så blæret. Sådan der. Har vi næsten fået fordoblet vores formue. Det er jo sådan set ikke en dårlig ting. Jeg tænker, jeg vil lige prøve at køre en omgang her, hvor vi futter ting af, der fylder brættet op, eller hvad man skal sige. Hvor det vælter ud med ting, når man brænder dem. Kunne for eksempel være vores nye valkyrieven her. Altså det her bliver til blomster. Det bliver til penge. Blomster. Penge. Der er noget at vælge her. Sådan der. Og jamen, det skal vi jo bare have med, altså. Selvfølgelig svampe. Det må også blive til noget. Har vi sikkert alt? Nej. Ro på. Ikke have så travlt. La. Tag en mere. Hvor ikke der kommer ned og kom. Så vi virkelig kan fylde alle ned og kom her på stedet. Nej, træls. Træls og tavligt. Nå, men ja, så bliver det bare popcorn. Undskyld. Lidt typisk, at den kommer. Mm. Men det er okay. Det har jeg set den aldrig. Sådan der. Så er der godt nok bedst
Oh yeah. Det må være onde valkyrier med den der grønne glød, de har. Nu ser vi ender med at miste penge på det her. Det gør man nogle gange, når man futter mange af de samme ting, ikke? Ja, så videre er vi da godt nok i minus der. Det var da faktisk rigtig det problem. Jeg hader simpelthen, når man mister penge ved at brænde ting af. Nå. Totalt dårlig her nu, mand. Nå, men vi har en toaster. Vi har en superjuicer. Der er sådan en der. Har jeg sådan en der. Og for ikke skal være løgn, har vi sådan en. Vi kører der bare igen. Det skal da ikke hedde sig. Vi skal nok få bygget de penge op. Halløj, lille ven. Ud med dig. Ind med en fotoramme. Hvad mere kan man ønske sig? Bare se om den rigtig skulle falde ned og sprøjte ned ud af den. Det kunne da så godt. Fedt. Jeg elsker det her spil. I like it a lot. Og ja, men altså. Det var aldrig galt i byen med sådan en lille metalfane hjerte ting der. Det ser hyggeligt og lækkert ud det der. Mys mys. Der kan vi sende til Sukkerblomme. Giv hende et lille mys. Yes. Han er også leks. Han er også leks. Ja, han er også leks. Ja, I to, I begge to lækre. Vi kører. Der er buttet af. Forfærdelig tandkombo. Jeg føler da, hvordan den her ild bliver suget ind i det der fane noget der. Og lækker detalje på toasteren der. Og så ligesom når man futter skumfiduserne af. Så mega blære. Ild er godt nok med gang i ilden, mand. Så, der er en der. Så er vi ovenpå igen. I like it a lot. Nå, lad os prøve at fyre et par af de helt store kanoner af her. Sammen med en lille røgalarm. Den får det til at regne. Det kan jeg lige så godt sige som det er. Så noget tør is. Så tror jeg sådan set, at vi har en fest. Altså, man er bare nødt til at have et koldt metalhjerte. Der er ikke noget, altså, man behøver ikke nogen grund til det. Det er bare, det skal man bare have. Så altså, fedt. Så får vi til at regne. Så fryser det til is. Ilden slukker. Tic-tac vil jeg engang. Kolde kontanter, siger jeg bare. Yes, læg mærke til gardinerne, hvordan de også bliver påvirket af den fane her. Det er episk. Nej, det skete bare ikke det der. 37 var den, jeg fik igen. Den kostede 35. Ej. Det var træls. Det var simpelthen bare irriterende det der. Nå. Jamen, sovner det jo bare. Kolde kontanter. Nej, hvad sker der? Tænker bare totalt i stykker. Jeg er ikke færdig med kolde kontanter. Der venter vi lige lidt mere. Yes. Månen fryser til is. Stille og rolig. Yes.
jeg skal da selvfølgelig lave iskaffe. Giv mig lidt flere penge. Hvad har vi her? Vejrrapport. Vejrudsigten siger, puh, røgfyldt med, røg med en chance for, nys, skorstensrøg og røgskyer, så langt øjet kan se, rapporterer fra vejrballonen, over røgskyerne, over hostbyen, vejrmanden. Ja. Chill lige ud en gang. Det var lidt ærgerligt det her. Jeg har haft iskaffe. Vi håber det næste gang. Jeg ved om isen kan holde den der iskak. Ej. Sådan der. Kolde kontanter. Hvor er det blæret, mand? Hvor er det bare blæret? Og vi kan købe kaffe. Kolde kontanter. Ah, men det er jo simpelthen episk fedt det her. Det er altså, jeg er målløs. Her er det godt. Rolig. Sådan der. Chill out. Når månen så tør op, bliver det hele samlet en klump og drejer rundt, og det er super fedt det her. Lidt iskaffe. Her er vi der. 9. Ja, men altså, noget koldt lys måske. Så må vi også ellers futte af. Nu har vi endnu en gang puttet alle pengene derind, og vi ender sikkert med at have færre penge, end vi havde, da vi startede. Men, det er okay, når bare man laver ild. Hvad kunne vi få lov til at lægge om på den her kap? Kunne vi få lov til at lægge her måske? Yes. Okay. Så må vi bare købe noget mere. Det skal ikke hedde sig. Vi må ikke gå ned på udstyr. Jeps, hvor mange frosne computerspillere skal der til at sætte en lampe i? Pære i hedder det. Godt sproget. Så. Må vi hellere holde gang i ilden. Der var iskaffe. Kaffe. Og ja, månen er tøjet op. Lækkert. Ja, når man tænker på, hvor stort et overskud vi burde have nu, så er det deprimerende lidt penge vi har. Åh, de kommer ned der. Det var bedre. Når der er 87 i en, så ved man godt. Okay. Så er der noget ved det. Et lille lys. Her er vi der. Sådan der. Fedt, man. Nå. Jamen, der må være flere elapparater, vi kan samle, tænker jeg. Det kunne være meget fedt at prøve at lave sådan et elapparat afbrænding. Og så med yes. Og jeg tænker, det bliver nok det sidste i den her episode, inden vi i næste episode kigger ind på endnu et katalog med nye ting, der skal fyldes af. Dan dan. Da, lige præcis. Men vi skal lige have det sidste med. Skal vi ikke kede sig? Jeg har også lyst til at købe en Valkyrie faktisk. Men lad os se. Magnet og et ur. Så et batterier og så forhåbentlig en Valkyrie. Der kunne jeg godt tænke mig.
Så er der batterier og valkyrie. Sådan der. Yes, yes. Skulle da også bare være sikker. Tag dig lige en slapper, mand. Tag dig lige og slap af. Hold dig varm. Selvom der er noget, der siger mig, at måske sådan en toaster og et par tallerkener ikke havde været så dårligt. Eller toaster. Kunne jo godt være, at der var noget combo i det. Men det har vi ikke penge nok til at finde ud af lige nu. Det kan være, det bliver næste gang. Det er slet ikke sikkert, at vi har comboer nok. Det finder jeg ud af næste gang. Kom så. 19 sekunder, tror jeg. Eller har vi penge nok? Nej, det har vi så ikke. Så. Skal jeg rydde op efter sig, jo? Sådan der. Der var ikke meget, jeg fik ud af røgene om den her gang. Vi gik direkte over i ild. Jamen dog. Hvor det varmer mit gamerhjerte at se alt den ild. Helt igennem fantastisk. Og søren der også. Hvad koster den næste? 450. Okay, der er lidt tid til. Det er man nok nødt til at indse. Fordi der skal jo også være penge til katalog og selvfølgelig til at købe ting til at brænde. Men for nu, guys, tusind tak fordi I så med. Hov, der var lige en der. Det var penge det der. Det var penge. Det var en hel majs, vi kan brænde af. Tak fordi I så med.